så er vi klar til endnu en lille reportage om trafikkaos i Hanoi. Vi sidder på vej ud til en restaurant og har lejet en såkaldt cyklo, som er en form for modificeret Christiania-cykel. Og vi håber, vi kommer levende igennem. Ved vejen nu. Jeg tror, at vi kommer ned af mod et af de lidt større kryds her. Nu er der i hvert fald modgående trafik, kan man sige. I alle mulige retninger. Fodgængere. Folk på knallerter, biler, you name it. Folk, der er ved at pakke sammen fra markedet. De ruller stille og roligt derudad. Første gang man prøver det her, der tror man fandme, at man skal dø. Men det går alle sammen. Stille og roligt. Lundgaard sidder også stille og roligt og følger med.